slag, så kører den. Lige et par ture rundt, så den lige er lækker, og så lige 2 slag, og så ruller vi. Du ikke falde bagover. Så vi bukker på væk. Det er pinligt, det der. Er det vildt? Fuck. Nå. Nå. Det er jo fordi, du har brugt det hele din hat. Sådan der. Sådan.